Vi har læst om en artikel, der hedder "Giv smittede afrikanere utestet Ebola-virus". Den er skrevet af Kevin Arns Nielsen og Marie Rask Læstrup. Den blev udgivet i DR's Nyheder den 7. august i 2014. Og der var brug af de digitale medier, da den blev udgivet på DR's hjemmeside. Den er rettet mod dem, der læser nyheder på DR's hjemmeside, som jo er alle danskere af forskellige aldre. Der er tale om Ebola i den her artikel, og problemstillingen er, om det er etisk korrekt at give afrikanere det her utestede medicin. I artiklen er der blevet brugt ekspertkilde, da man hører om den danske forsker Anders Fomsgaard, der udtaler sig omkring det her medicin. Den er meget aktuel, eller det var den i hvert fald, da den blev udgivet i 2014, da der på daværende tidspunkt var meget stor snak om Ebola, da det jo var kommet frem igen, og der var meget sygdom med det. Så er der også blevet brugt konflikt i forhold til de 5 nyhedskriterier, eller konflikt, fordi at konflikten er som sagt på, om man skal give de her afrikanere den utestede medicin, da det kan være etisk forkert for amerikanere og danskere, hvem det nu skulle være, at give afrikanere og sorte mennesker det her utestede medicin og bruge dem som forsøgskaniner. Den er meget neutralt skrevet, og det er en rapportage, hvilket betyder, at den også er meget objektiv, da man jo kun hører fra den her ekspertkilde, og så præsident Obama. Man hører ikke noget fra, man finder ikke ud af, hvad journalisterne mener. Den er meget faktuel, i og med, at der er det her interview med både Obama og Anders Fomsgaard, og den er heller ikke scenisk beskrevet. Selve artiklen starter ret stærkt ud med overskriften og med underrubrikken, da det giver et indhold, da det fortæller indholdet af artiklen, men i og med, at artiklen på hjemmesiden ikke er så lang, så bliver der ikke gjort ordentligt brug af nyhedstrekanten, da den jo starter stærkt ud og snakker om det meget vigtige, men de når ikke helt ned i alt det kedelige, da den jo ikke er så lang. Den er skrevet, så alle kan forstå det af alle aldre. Der bliver ikke rigtig brugt nogle faglige eller svære ord, som jo så gør det nemt at forstå. Og det personligt synes jeg er dejligt, fordi alle kan jo så forstå den. Mig og så dem, der har mere styr på Ebola og så videre, vi kan alle sammen forstå det lige andet. Og hvis man tænker ud fra de nyhedskriterierne, så synes jeg, det passer meget godt. Der kunne godt have været brugt lidt flere af de 5 nyhedskriterier, ud over aktualitet og konflikt. Der er måske lidt væsentlighed over det, men ikke meget. Og det var det, vi synes.